Det er jo sådan forskellige tilfælde undervejs i mit liv, der har gjort, at jeg i dag er lokalpolitiker i Glostrup. Men det er ikke en tilfældighed, jeg er socialdemokrat. Jeg er jo barn af et arbejderfamilie fra 50'erne og 60'erne. Og der oplevede jeg jo ulighederne. Men heldigvis så er det jo ikke sådan mere. Det er jo gået fremad, og det er jo ikke mindst socialdemokratisk politik, der har været skyld i, at vi har fået det bedre, og vi er blevet rigere. Men der er jo stadigvæk uligheder i vores samfund. Og de her uligheder, dem skal vi bekæmpe, så det ikke altid er de samme, der først mister arbejdet, eller det er dem, der står sidst i køen til sundhedstilbudene, eller måske først mærker prisstigningerne på fødevarer og transport osv. Og vi skal også være meget opmærksom på, at det ikke altid er den lille gruppe, der skal bære de største byrder, når krisen krasser, mens de mest velbjergede, de slipper billigt. Så nogle uligheder, dem skal vi bekæmpe. Og det tror jeg, socialdemokraterne gør bedst. Og derfor er jeg socialdemokrat, og derfor er jeg aktiv i lokalpolitik. Og hvis du ikke er socialdemokrat, så skal du se at blive det, for det er os, der skaber plads til alle.